dengang jeg var ung, der havde vi sådan en saying, der sagde, at vi havde ikke fået jorden af vores forfædre, vi havde lånt den af vores børn. Og det er jo den der med, at vi kan ikke bare bruge løs, eller vi skal tænke på meget mere end ressourcerne, vi skal også tænke på, hvordan tingene bliver produceret, og hvordan folk bliver behandlet i verden. At arbejde i verdens mest bæredygtige virksomhed, det betyder for mig et, at det er en arbejdsplads, jeg er stolt af at være i. Jeg er stolt af, at det ikke er bare den måde, vi agerer på internt, men det er faktisk også, at de løsninger, vi sælger, der er bæredygtige. Og at de er med til at gøre vores kunders liv eller drift bæredygtigt. Det synes jeg er enormt sejt. Altså, og det er også en ting, som mine døtre er stolte af, at deres mor arbejder et sted, hvor vi faktisk er med til at gøre noget positivt for vores klode.